hvis ikke du stopper. Vi hygger os sindssygt meget inde i byen. Vi drikker rigtig meget. Der bliver drukket 2,5 flasker tequila. Det er jo fuldstændig hjernedødt. Jeg bliver meget, meget, meget beruset. Det er virkelig en SOS. Altså, det går ikke, det her. Man blev sgu lidt nervøs på hans vegne, altså. Jeg tror vist nok lige, at den der skille over. Den konkurrence, de har holdt, den er taget totalt overhånd. Det skal aldrig ske igen. Det der siger altså, hellere 2 5'er end 10'er. Jeg har altid noget at køre med nogle fyre. Har vi ikke alle sammen det? Jeg er ikke på for at score, at de kommer til mig. Jeg vil ønske, at jeg kunne tale trosen af alle fyre, men lige snart jeg åbner kæften, så synes de, jeg er totalt uschammerende. Jeg er på ingen måde kristen, jeg knipper det hele. Hvad skal man med plastikfatter, når naturlige bryster er så meget bedre? Livet er for godt til at knalde grimme tøser. Det er dyrt at se billigt ud, men det betaler sig. Giv mig mere end bare et kys. Sagt der, jeg ved godt, det er koldt der. Fuck, jeg er liderlig, siger hun. Jeg er også liderlig. Jeg siger, kom, du skal lige mere over. Nej, det gør sgu da også. Lige nakker. Med det hele? Jeg tror, jeg sagde knaldperlen. Det er nej, mener det? Jeg må bare ikke knippe. Jeg bliver så ked af det, så man knippe. Damerne i byen, de er totalt friske. Jeg får snav med nogen. Jeg ved ikke, hvad der går galt for mig. Min mave, den vil have en parisertoast. Når klokken er 3, så det er, jeg tænker på, at jeg skal have en parisertoast. Hvad er der galt med mig? Er du frisk? Nej, frisk, det er måske ikke rigtig ord. Altså, han har aldrig solgt så meget is, man kommer til selv i dag. Det er fedt. Jeg siger til ham sort. Jeg glæder mig helt vildt meget til, at jeg skal bare på Martin. Jeg knæppe i går! Men lidt, han gjorde helt vildt. Har du knippe? Ja. Fuck, det gør det ikke i orden. Havde vi ikke wingman-aftale? Hold kæft der! Habibi. Så nu skal sige, så var han mål. Wow! Ras! Nå, prøv at sige det igen. Så var han mål. Så var han lort. Ja. Og har du knippe, eller hvad? Ja. Det kan ikke passe, den sorte mand har fået fisse uden jeg har fået fisse. Det er helt galt, hvis det passer. Nej. Godmorgen. Frisk? Ja. Og nej, han har ikke fået fisse. Nå, det var godt skål. Jeg har set en sort mand spille til mig. Du ser glad ud. Han er så jaloux. Det var helt fisk. Og vi havde ikke fået en aftale. Du koplukker mig første aften, og så siger du næste gang, der er mulighed for fisk, så får du en magt. Hvis du skulle passe, han har fået fisk, så er jeg udsat. Jeg er sort dyr. Jeg kan jo ikke gå længere, altså... Jamen, det passer ikke. Altså, det kan ikke passe. Vi skal egentlig bare have legnet op, som vi plejer at gøre. Business as usual. Solvogn. Senere på dagen. Så går vi lige en tur rundt i området. Vi skal have gang i en udsigtsfelt der. Ja, den klarer jeg. Er I med på det? Ja. Cool. Det gør vi, chef. Hej, hvad så? Flot og sådan. Nej, det kan så diskuteres. Jeg fortæller nok min mor alt. Hun får mig at vide i hvert fald. Fordi han fik vise i går. Han er så glad. Nu har han kraftigt også arbejdet på det i 3 uger, hvis vi lægger de 14 dage væk til sidste år. Har han fået en anden skruereplik? Nej, der har han ikke. Jeg fatter heller ikke, hvorfor den virkede i går. Jeg fortæller min mor meget, men jeg fortæller ikke om min egen aerobic. Dejlig dreng, jeg har da husket at ringe hjem til mor. Ja. Og har du knippe, eller hvad? Ja. Hvad gjorde du ikke? Hvad? Hvad du gjorde ikke? Jeg knæppe hende. Hvordan? Jamen, det skal du da ikke. Jeg sagde til dig, at knæppe hende, altså. Jeg tror, der var en skraldespand. Nej. Det må ikke være sket. Der er ingen vand. Der er nok ingen vand. Hvor er det så langt ned i dag? Sælg en tur ud, hvad skal du få fisk? Ja. Det kan bare ikke passe, at du får det. Alt er ødelagt for mig, altså. Du er lidt jaloux, det kan jeg mærke på dig. Jeg er pisse Det er du. Men jeg tror heller ikke på. Nej, altså, jeg lyver lige nu. Hey? Jo. De næste bliver større og større. Det kan ikke være rigtigt. Hvorfor kan det ikke det? Altså. Jeg er så meget pænere. Du? Ja. Du har ikke noget øjenbryn, mand. Jeg ringer der og bestiller øjenbrynsfarvning til Martin, fordi at nu har han gået og brokket sig lidt over, at de er for blege, der ligner han ikke har nogen. Goddag, chef, det er Foxy. Hej. Hej. Nu skal du høre, vi har et lille SOS med Martin. Lad mig høre. Han vil rigtig gerne have farvet hans bryn, så han kan rynke med dem til damerne. Okay. Er det noget, du kan hjælpe med at finde en, der måske kan? Det vil jeg lige kigge på med det samme. Så følger du frem og ind for et ganske kort tid. Super. Det kommer til at betyde meget for Martin, han får hans øjenbryn farvet. Det er jo en selvslidsbooster, ikke? Det er godt. Hej. Hej.
Han har gået og været rigtig ked af dem, så jeg glæder mig til at se hans ansigt. Det er bare så sødt, det. Jeg er ked af. Undskyld, fik knald. Det gør jeg aldrig igen. Det gør da koldt alligevel. Det gør jeg aldrig igen, nu med. Jeg tror bare, vi har en aftale. Det er det ikke særlig godt til forhold til wingman-kontrakten. Men altså, når jeg ikke kunne finde de andre, så er det ikke så meget at gøre jo. Hey, skål. Man kan regne med dig. Det kan du da. Det kan du regne med. Vil du have gjort det samme? Det havde du. Hvis du bliver så tæt, jeg vil have din pik, så nej. Men jeg har en aftale, jeg har wingman-aftale. Så desværre, jeg kan ikke give mig pik. Jeg må ikke stikke videre. Du skal ikke se mig her først. Jeg bliver nødt til at sige, at jeg vil med på den fucking strand nu. Jeg gider ikke. Jeg er lidt træt af, at vi skal vente på alle de andre, at de ikke kan tage sig sammen og faktisk sidde og skal glo, i stedet for bare at komme ud af døren og så ned på stranden. Rolig. Jeg gider bare ikke ligge og spille hele fucking dagen. Nej, jeg gider ikke, mand. Jeg er træt af det. Ja, jeg kan godt blive lidt nærmere på de andre. Jeg synes, at alt det foregår i snegletempo. Det giver selvfølgelig en super dårlig stemning, når folk de farer op i en spids og bliver sure og lidt småhissige. Jesper har nogle gange kort lunde, har lagt mærke til, så det må han selv lægge råd med. Det kan vi andre ikke tage os af. Irriterende, ikke? Det er fucking vanvittigt. Lad mig så kommer hun ind og siger, Prøv. vi skal huske at spise maden, og så går de altid med at spise, fordi de ikke har spist før til dem. Ja. Når de kommer ind i kampen, så er det bare... Altså, er I ved at være klar, eller? Når han bliver sur, så går det ud over os alle. Så er der dårlig stemning. Jeg er klar. Ja, så lad os køre. Ja. Yep. Det er så meget klar. Og han er der. Vi skal ud det fast. Og så om en time skal vi samle nogle mennesker til ølstefest. Jeg håber bare, at der går nogle damer uden bikinier, som ikke ser deres ordentligt store kasser. Er du dansker? Deutsch. Do you speak English? Do you speak English? Jeg er hverken verdensmester i engelsk eller tysk. Okay. Hvordan fanden siger man det? Nej, prøv lige at stille lige før. Hvad skal jeg sige? Det ved jeg ikke. About 2 o'clock, we're gonna have a beer game. Is it, do you wanna be a part of the game? I'm alone and Ah, drive. okay. Okay. Yeah. Have a nice day. Det var very hot. Hvorfor er det bare også? Vi kan ikke snakke engelsk, vi kan ikke snakke tysk. Du kan libanesisk, men der er bare du er den eneste nære. Vi kan ikke en skid. Overhovedet ikke en tysk, altså. Jeg fatter minus af det, de siger. Hej. Hvor så styrer jeg i 2 sekunder? Det ser rigtig frisk ud, og jeg er klar på noget højst. Vi er klar på team. Okay, English. Bierstafet. 80% af dem, vi møder, de er 80 år og gamle tyskere, og det er fattigt. Det er ikke spillet mig overhovedet ikke. Det var helt en kæmpe fiasko. Hvad, piger? Sorry. Men lidt af vi blev hurtigt enige om, at vi skulle hellere have gamle mænd end ingen mænd. Goddag her. Må jeg forstyrre dig i 2 sekunder? Det må jeg helt godt. Kunne du tænke dig at med til noget ølstafet? Meget pænt. Noget ølstafet. Ølstafet? Ja, der er gratis øl om 10 kl. 2. Så man skal drikke øl og løbe nu. Og du ligner en, der klapper lidt hygge. Og vi håber at se dig om 10. Det er jo ikke så godt, hvis man skal køre med det. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Men du er altid velkommen. Jeg tænker, du kan klare det. Det er jeg sikker på. Tak for det. Det var en dejlig dag. Det er lige imod. Tak. Damebesøg, gutter. Martin. Nå, hvad skal vi så? Når man så kigger på patter, så smutter tiden jo. Det så jo helt galt ud. Vi hygger os sindssygt meget ind i byen. Vi drikker rigtig meget. Det er virkelig en SOS. Altså, det går ikke, det her. Man blev sgu lidt nervøs på hans vegne, altså.